Back to Nature Camping med naturen i centrum er en forening af campister, der ønsker at sætte lidt mere fokus på det, der for os er de rigtige campingværdier, nemlig camping med naturen i centrum, enten på eller tæt ved campingpladsen. Ser du camping på samme måde, så er Back to Nature helt sikkert foreningen for dig også. Back to Nature Naturcampings kontingent er uændret siden foreningens start for 10 år siden. Det er en dansk campingorganisation, der er drevet på frivillig basis. Bestyrelsen er ulænder. Vi håber, at du som interesseret har været en rundtur på siderne og set, hvad vores forening står for. Du kan melde dig ind online fra hjemmesiden og også bestille campingpas, men det er helt valgfrit, om du vil have campingpas fra Back to Nature eller anden organisation. Over 70 danske samarbejdspladser er til rådighed for medlemmerne, alle nøje udvalgt efter en beliggenhed med natur direkte på pladsen eller i umiddelbar nærhed. Dette sikrer fred og ro for campisten og gode naturoplevelser. Derudover har vi samarbejdspladser fordelt i Norge, Tyskland, Frankrig og Østrig. I Sverige har vi et tæt samarbejde med Caravan Club Sverige, der giver vores medlemmer adgang til 38 af deres pladser til fordelagtig medlemspris. Men se dig tilbage i stolen og nyd musikken og vores lille video. Tak fordi du tog dig tid til at se denne video. Vi håber at se dig som medlem i foreningen.